David, igen næsten må vi jo desværre sige, taber vi til Randers. Hvad er forklaringen på det set fra dit synspunkt? Ja, men det er to situationer, vi ikke får forsvaret godt nok. Længere er den egentlig ikke. Vi, efter en hård uge for os, både fysisk og mentalt, så havde vi behov for at få lidt vind i sejlen i dag, og vi har to gode muligheder for at få scoret. De redder en på stregen, og det var ligesom det, der skulle have været til os. Så formår vi ikke at forsvare den første situation godt nok, og heller ikke den anden situation. Og det er klart, at så har vi efterret os selv et sted, hvor det er ekstremt svært at komme ud af. Du efterlyste energi i holdet forleden i Næstved. Den energi, de bragte ind på Sears Park i dag, synes du, den var god nok? Jeg synes, at vi starter kampen, som vi gerne vil, og vi får god kontrol på det, og vi får skabt nogle muligheder. Og det gør, at vi faktisk er fint med i kampen, og der fejler ikke noget på indsatsen, men det er vigtigt, at vi kan forsvare de enkelte situationer og også eksekvere de enkelte situationer offensivt, og det lykkes vi bare ikke med at gøre i dag. Og ja, der er ikke nogen, der er mere skuffet end spillerne, og men omvendt, så er de er drænet nu efter en rigtig hård uge for os, så er vi ked af, at vi nu taber vores første hjemmekamp her i dag, og vi er også ærgerlige over for vores fans, eller det var til Randers, men det var nu engang sådan, det er. Jeg er helt ærlig på, at vi har haft en rigtig hård uge nu, og nu er der kun én måde, vi kan rejse os på, og det er ved at samle, og så skal spillerne have lov til at få lidt overskud igen. Ja, hvad bliver din fornemmeste opgave forud for den her Brøndby-kamp, som venter på næste fredag? Altså, du snakker om, at spillerne de har brug for ligesom at blive samlet op igen på en eller anden måde. Nej, men det kommer. For det første skal de fysisk restituere nu over på de kampe her, og også mentalt. Det er klart, når man taber, så er det er aldrig sjovt, og nu har vi haft en rigtig hård uge på den bekostning. Og det er sådan, det er. Nu har vi haft en hård periode. Vi har haft en periode, hvor vi har spillet mange kampe uafgjort, og så når man ikke har følt sejrens glæde længe, så er der kun én medicin oven på de uafgjorte kampe, og det er ved at vinde en kamp. Og det har vi ikke, været dygtige nok til, og det har vi ikke fået gjort. Så derfor så er det ekstra tungt, når man så taber kampen.